Dalai Lama, han siger et sted: tag mig helt og ikke halvt. For at elske rigtigt, skal jeg være nøgen. Eller det er Lars Lilholt, der siger det. Men det er sådan set lige meget. Fordi, hvad fortæller den os? Hvad er det, sætningen vil os? Den vil sige, man må ikke elske nogen halvt. Og så fortæller den også, at Lars Lilholt er en mand, der sætter pris på at tage sit tøj af. Og det giver nogle forfærdelige billeder.